Hej alle sammen, i dag skal vi spille competitive med Mikkel M. Eller Mikkel. Jeg kalder ham bare Mikkel M, fordi jeg går i klasse med ham. Prøv lige at sige hej Mikkel. Hej. Det er første gang, han har været med, og han er no-wing, som I kan se, så jeg spiller på smurf. Jeg går B. Okay. Følg med mig, vi går B. Vi går B. Jeg er så god. Alle... Hvor er du? Så går selvfølgelig alle væk. Det er også klart, hvis de ser os. Det kan jeg ikke. Hvor vi spiller på cobblestone, som jeg er lort til. Jeg kan ikke finde ud af. Lad væk, Svip. Hvad er det, lad væk, Svip? Så, what? De spiller faktisk godt. Nej. Hjælp mig. Hvad er vi? Åh, jeg lavede næsten ace. What? Du er noob? Jeg dræbte en. Ja, du dræbte en. Jeg lavede ikke ace. Ja. Yeah. Kan du se, at jeg fik 4 kills? What? What, guys? Nej, jeg er sådan What? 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 Jeg er ikke min. What? Jeg kører bare Glock igen. Det er fordi, den er så god Glock. Den er OP. Glock, hvad er det? Er det en håndpistol? Ja. Nej, så gør jeg frem lige der, hvor en reloader. Hvor long? Nice. Jeg ser Mikkel. Mikkel. Mork. Hvor er du? Jeg er død. Bare gå af, gå af og plant. Gå af og plant. Jeg har ikke. Har jeg? Jo, du har. Ja. Nå, giv mig! Nå, du skal bare plant. Det er nemt. Bare plant. Det ved jeg. Og bare lige info, han har ikke spillet ret langt til CS. Mikkel. Okay, der er stadigvæk nogen, der holder. Okay. Nice. Okay, han blev dræbt. Og nu bliver han... Åh, det gør du så ikke. Nå, nu køber jeg AK. Okay, I buy AK. Så står vi AK sammen. Ja. Mikkel, der er en AK. Nej, jeg har købt. Kom med mig, kom med mig. Hvor er du? Her. Så. Thank you. Vi gør sådan her. Hit the game, bro. Broker vi. Så løber vi den her vej. Og så går vi den her vej. Så venter vi lige. Nej, du skulle med mig ind, Mikkel. Løb! Mikkel, du skulle med mig ind. Tror du fulgte efter mig? Et lille lort. Det er en lille lort, Mikkel. Mikkel, det er en lille lort. Okay. Se, hvor er du? Jeg er her. Godt. Okay, følg med mig. Go, go B, go B, go B, please. Let's go B. Yeah, go, yes. Go B now. Yes, go B, go B. Yeah. Drop the bomb to me. Oh, man. Man. Willie. What? Sorry. Yeah, no problem. Louis, you can... Green, come here. Thank you. Sorry. I flash. Okay. Mikkel, der er en her. Hvor? Ja, ja.
100 of XP. Whoa. Nice. So easy. One hill. Oh, Mikkel, han fik et kill. Mikkel, han fik et kill. Ja, lige, jeg er Mikkel to, okay. Fik et kill. Okay, du har 8. Lyd, hvor du er, du får bomben her. Okay, tak. Du har ikke givet mig bomben. Jeg har lige kastet den i hvert fald. Og mens kan du drop the bomb to me, please. Here. Thank you. Kom med mig. Oh, så går det bare den vej, mand. Så går det bare den vej, mand. Let's rotate now. That will be very nice. I'm flashing. No. Yeah. Tak for the flash, Leon. Wait, my. Jeg skal gå og plante. Nu, kom nu, plant! Okay, jeg planter. Jeg planter i en krukke. Jeg har ikke set den. Lort i stedet at plante den. Jeg plantede den forkert. Jeg kan næsten ikke se den. Jamen, jeg plantede den forkert. Bare keep. Vi gemmer jer alle sammen. Okay, jeg ved slet ikke, hvor der er. Bare hold bomben. Der er kun én, der holder bomben. Det er altså ikke særlig godt. Den eksploderer også lige lidt. Okay, der kommer en der og hjælper mig. Men jeg tænker bare, at jeg løber nu. Fordi jeg gider ikke. Ja, bomben, den springer. Nej! Oh. Skill. What a skill. Okay, jeg prøver lige at troll lidt. Nice, guys. Jeg skal troll lidt, man. Jeg skal troll med Zeus. So easy. Yes. I'm Smurf. Nice, what's your... I'm MG2. Nice. What is your rank? My rank is gold number one. Nice. Jeg har aldrig... Ja, det her er nok mit før... Nej, anden komp, jeg spiller... Spiller Cobblestone. Nej! Nej! Jeg prøvede Zeus! Er du død? Nice. Okay, Ly, jeg ser om jeg råd til en AV, så kører jeg AV. Du har mega mange penge. Ej, må ikke få AV. Okay. Så du køber en AV til mig, jeg køber en AV. Okay? Nej, der er en, der står og stikker dig. Nå. Oh, what? Han ramte ham igennem muren. Wow. Nice. Nice skill. Nice shot. Fuck, der var sgu... Åh, oh, man kan snart få, man kan få. Orange, kan du droppe AVP? Orange. Fly, jeg dropper. Her, ja, her. Jeg kan her, bare kassen. Hen. Nej, kassen herovre. Nej, fly, så der er ham, der er den anden tab. Ja. Men jeg har også AVP. Der er Naiko. Nej. Så lige køb Naiko. Så du købte noget, du. Har du AV? Okay. Nå, kan man godt få lyddæmpe på AV? For der var en, der skød mig. Åh, oh, men... Nej. Nej, også. I'm trying my best.
sorry. Orange, can you drop? I can drop AVP. No, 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 no. Orange. Do you want? Okay. Orange, drop AVP to him. Oh, man. I hate him. Come in, my. Go, B. List. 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 Something. Whoa, what a noob. Yeah, AV. Just keep it in love. Yeah. Okay, good. Good. Hey, yeah. Hey, hun. Okay. The week. Okay, idiot, dash. Come here, cut her far. Oh, we let go down. Hi, Doc. Get a triple. Oops, sorry. No, I do! No! I. Oh, man, you do. Orange, can you drop? Orange. Nu, jeg har op. Druk her. Jeg har bader. Hvad laver du? Jeg har bader. Purple. Tag en echo, der er en echo. Nu, hvor er du? Hvorfor skal du vide, hvor jeg hele tiden er? Fuck. Fuck dig. Jeg er i søvn. What? Jeg ramte faktisk to. Jeg er 16 liv, jeg dør. Fuck, stop screen der! Så. Nice. Okay. Jeg skal prøve. Ej, der er en liv. Okay, jeg tager Zeus. Jeg har ikke råd til AV. Jeg tager Zeus. Du har en AQ, Mikkel. Jeg prøver Zeus. Jeg har... Rush. Bee. Her, tror jeg får... Nå. Så dropper jeg nu bare til nogen. Hey, nice. Hey, der var nogen, der knifede på mig. Der var også en, der knifede på mig. Hvis vi hjælper. Okay, jeg skal bruge Zeus. Please. Hip. Where are the all enemies? Ja, jeg er Zeus op. Lige op, der er det plantet. Jeg er Zeus op. Kommer så selv så jeg. Oh, one love XP. He's having AK. Nej! No! Jeg kunne selv så ham. Ej, nej, jeg er så lort til selv. Jeg er lort til selv. Ja, jeg er så lort til at save Sandra, til at bruge min strømpistol. Jeg er mega lort til at bruge en saves.
Det er ikke mit våben. Det er en taser, som du kalder den. Nå. Taser, dem skal man virkelig lade tæt på. For gode. Det ved jeg. Okay, jeg ved, hvor de er. Okay, det sidste er langt. Ja, der er den runde hjælper ikke. Mikkel, du er nederst. Jeg fik lige AV! Mikkel, du har kun 3 kills. Ups. 3 kills. Thank you. Nej, jeg har bomben! Hvorfor skal jeg have bomben? Jeg ved ikke. Her! Okay, jeg skal prøve at save. Jeg skal ikke save. Saves. Mener jeg. Men du laver mega mange lyde. Kom plant her. Okay. Vi er bag dig. Ups. Okay. Kan jeg plante her? Okay, jeg håber, den bliver gemt. Hvad gjorde den? Yeah. Ej. Hørne. Pas på, han kommer herover, hvor jeg er. Bare bliv der. Her. Søvs. Nice. Lol. Dul. Mikkel, hvad laver du? Du larmer sindssygt. Mikkel, jeg savsede en. Jeg tasede en, som du kalder det. Jeg står og kan ramme dig lige ansigt. Ja, jeg kan også ramme dig. Jeg kan også ramme dig. Mikkel. Du er så noget dårlig, okay. Du er så... Jeg tager det. Du bare... Ja, jeg tror, når du kommer til at spille meget, så er du helt klart en, der får mega meget vand. Okay. Du har jo allerede fået sådan 2 gange galt. Der står en der. Oh, savs igen, hva? Så lige, du var sej, hva? Men så savsede jeg dig vist, hva? Så savsede jeg dig vist. Så savsede jeg dig vist. Så savsede jeg dig vist. Til mig snart her. Det bliver så meget, hvis man er fuldstændig match. Det er jo det med sådan plot. Små priser. One just left from the side. One hen. Hej! Boom! It's pissy, lemon's greasy. Yep. Sup to Oliwolu Gaming. I have a YouTube channel. I am Hello. Danish. What's your channel? This is my YouTube channel. Check in the chat. Jeg kan ikke finde ud af at sige... Jeg er mega noob til... Fuck, man.
Jeg skal save scene. Nu er der en, der ringer til mig. Selvfølgelig. Selvfølgelig er der en, der skal ringe til mig. Fuck! Hvem skyder mig? Nå, han stod der. Nå, han stod der. Nå, han stod der. Han stod der, hvis... Hey, jeg har bomben. Hey, jeg har bomben. Okay, jeg ved godt, du har bomben. Jeg tror, jeg køber... Autosniper... Take some guns here. Sådan en der... Come here, come here. Purple, come here. Sorry, no. No, no, no. No, I have it. Jeg vil save sig. Jeg vil have save sig ham. Jeg vil have save sig ham. Nej, Ly. Ly, vi går... Hvad går vi, Ly? Vi går... Jeg går... I go B. With yes. Michael. Nej, Ly. Middle Mork. Mork. Middle ja. Mork. Mork. Nej, yes. Is that Rico? It's my friend. Friend? It's yellow, your friend. Yes. He's very good player. Yes. Okay. Woohoo. Jeg tror vi vinder. Wow. Jeg vil gerne have en Glock. Hvor er de henne? Yes, 8 please, 4 kills. One more. Knife, the last. Knife. Where is it? What, I want 8 please. Okay. Der er kun én tilbage. Og det ligner lidt en bot. Det er en bot. Her. Don't kill him. Don't kill him. This, oh. Ah, jeg skulle drakke. So close. Flæk ham. Nice. Tør, nej, bag dig. Der, ja. Han er der. Flæk ham. Hvad laver du? Flæk ham! Du ramte dig. Det er sådan, hvad der er. Jeg får det, ligesom, assist. Ja, mange kills har jeg. Jeg har 3 kills. Wow, jeg er fantastisk. Jeg køber det her. Okay. Urbel. What? Hey. Look at that. It's very thank you. It's very ooh. Nice skin. I have a dragon kill. Nice. Dude, hvad fik du? En M4. Hva? En M4. Der fik du et kill. GG. Hvad er der flere? Hva? Ly, du skal lige passe lidt på. Nice shot. GG. Nemt. Rager jer op.
Jeg ved ikke, det er godt. Vandt vi? Ja. Hvis du ikke, vi vandt? Vores kamp færdigt. Hmm? Ja, det var 4 kills. Ja, god med de 4 kills, jeg fik. Jo. Åh, man. Jeg døde 6 gange, er det ikke godt? Jo. Jeg fik 22 kills og døde 6 gange. Det var også rigtig godt. Flot. Ja, det var rigtig flot. Hvad skal du sælge nu? Nå, men jeg tror, jeg gerne vil sige tak fordi I så meget. Husk at like og husk at subscribe. Så det var den her video med Mikkel for i dag.